I aften hylder vi de dygtige lokale virksomheder og ildsjæle, som gør det ekstra godt og er med til at gøre en forskel. Mascot sponsorerer årets iværksætterpris, hvilket jeg personligt er stolt over, fordi det er mennesker af en helt særlig støbning. De får idéer, etablerer virksomheder, skaber vækst, til gavn for både lokale og samfundet som helhed. Jeg ved, hvor meget det kræver, og hvor meget man skal ofre undervejs. Jeg var nemlig med næsten fra begyndelsen, da Mascot blev grundlagt for mere end 40 år siden. En lille lokal virksomhed i Seis med kun få medarbejdere, men med en klippefast tro på egne evner og en drøm om mere. I dag er vi mere end 4.500 medarbejdere, og vores arbejdstøj sælges verden over. Jeg har den dybeste respekt for dem, som dedikerer sig til at starte og drive en virksomhed. Jeg faktisk er super glad for, at Silkeborg Business har taget initiativ til, at vi i aften kan hylde dem. Tillykke til de nominerede, og et ekstra stort tillykke til vinderen.